Velkommen til CarLog. Administrationsmodulet. For at få adgang til dette modul, skal man være firmaets superadministrator. Øverst ses alle firmaets oplysninger. Det er meget vigtigt, at disse oplysninger er korrekte, da oplysninger bliver brugt, når der udskrives et kørselsregnskab. Her ses en oversigt over allerede oprettede administrator. Ønsker du at tilføje en ny administrator? Klik på Tilføj ny administrator. Indtast navn, e-mailadresse og klik på opret. Systemet vil nu sende loginoplysninger til den nye administrator per mail. Du kan gensende loginoplysninger til en administrator ved at klikke på dette brevikon her. Du kan redigere en administrators navn eller e-mailadresse ved at klikke på den lille gule blyant her til højre. Husk at afslutte med gem. Det er ikke muligt at slette en administrator, da der kan være mange aktive brugere tilknyttet en administrator. Det er derimod muligt at udskifte en administrator. Klik på de to grønne pile her til højre. Indtast navn og e-mailadresse. Husk at afslutte med gem. Den nye administrator har nu overtaget den tidligere administrators brugere.